Vi har fået æren af at starte videodagbogen hernede fra Belek i Tyrkiet. Og vi skal fortælle lidt om, hvad vi har lavet i dag. Hvad har vi lavet i dag, Martin? Ja, hvis jeg starter fra starten af. Så spiser vi morgenmad 8.15 eller sådan noget. 8.30. Yeah, ja. Det har egentlig været en lang dag, derfor det er sådan lidt det er længe siden, den føles det i hvert fald. Vi spiste i hvert fald morgenmad. Flot buffet. Den største, vi nogensinde har set, tror jeg, vi er mange, der er enige om. Så trænede vi i formiddags. Det var sådan en meget let træning, hvor Ashley, vores fremragende fysiske træner, han stod for en masse med en slags restitutionstræning, for ligesom at få vores ben lidt så stille i gang efter den lange rejse. Synes jeg det, ja. Så kan jeg tjørne i hvert fald, huske, hvad der fordi du kan ikke huske noget. Det er rigtig spændende lige efter det. Ja, så Martin siger, vi starter ud med det minder mere om en atletiklejr, end det lige en fodboldtræningslejr. Men så var vi færdige med den træning. Vi skulle have noget at spise, så vi røg op i den lækre buffet igen. Og vi tankede lidt op, og så efter det så stod den sgu på manager i stor stil. Lazio på vej tilbage i toppen af Europa. Og så var det tid til at træne igen. Hvor vi var ude og lave lidt det taktiske og fik lidt ting på plads, inden vi skal spille to træningskampe i morgen. Og så har vi spist igen for tredje gang. Og så kommer vi lige tilbage fra 2,5-3 timer lang taktikmøde, hvor vi har gennemgået Braunschweig-kampen og så videre. Så nu står den bare på hygge resten af aften, hvor vi får besøg af nogle holdkammerater om lidt, hvor vi skal se en legendarisk film. Hvad er det, vi skal se? Ja, vi skal selvfølgelig se Commando med Arnold. Det er alt for længe siden, vi har set den. Så jeg kan godt lige på faldrevet lige bemærke, at vores træner, han har virkelig været på krigsstien i dag. Han har skældt alle ud. Synes, det topper ud til anden træning, da Nybo han får skældt ud for at sparke til nogle bolde, som han ikke har sparket til. Men det er simpelthen, fordi Ove tror, han vil sparke til dem. Så der I skal måske lige have fat i ham og høre, hvad der foregår. Om han har haft en dårlig nat. Men den har været lidt hård i dag. Han har været hård ved os. Så lad os håbe, det bliver bedre i morgen.